Hvorfor fokuseret ekokardiografi? Ja, det er for at kunne give den helt rigtige behandling på det helt rigtige tidspunkt. Lad os prøve at kigge på den kritisk syge patient. Hvordan ser sådan en ud? Ja, typisk lav blodtryk, grå, bleg, kold, svedende og bevidsthedspåvirket. Man kan sige, at udefra der ser de fuldstændig ens ud. Det er stort set umuligt at skelne dem udefra. De ligner ganske enkelt hinanden. Men indefra, der er det noget ganske, ganske andet. Her har jeg vist nogle af de vigtigste eksempler på kredsløbskollaps, chok eller præchok, hvad man nu vil kalde det. Op til venstre her, venstre ventrikel svigt, et hjerte, der står stort set fuldstændig stille. Dilaterede pumper med en, det vi kalder en ejection fraction på måske 5%. Her har vi en patient, der har hypovolemi, altså mangler væske i blodbanen. Det er en patient, som bløder, som har mistet halvdelen af sit blodvolumen, og vi kan se, at hjertet er fuldstændig tomt, men det pumper særdeles godt. Herover har vi en anden farlig tilstand, en patient, som har væske omkring hjertet, såkaldt perikardeksudat, der kan udvikle sig til noget meget farligt, nemlig tamponade. Hernede har vi noget så simpelt som pløvervæske, altså væske i pløverhulen. Det er noget, som vi ser hos stort set alle vores intensive patienter. Hvis det udvikler sig i stor grad, ja, så kan det i sig selv bringe patienten i chok eller i en præ-chok tilstand. Hernede har vi en anden meget frygtet tilstand, lungeemboli. Det er en tilstand, som man ser hyppigt hos unge kvinder, adipøse kvinder, som spiser p-piller. Mange kvinder har mistet livet, fordi man ikke i tide fik stillet den diagnose. Ekokardiografisk er det forholdsvis karakteristisk med en stor højre ventrikel, som vi ser her, og så har vi septum, som er skillevæggen mellem de to ventrikler, som er presset og fuldt udviklet, der kan venstre ventrikel, som vi ser her, være fuldstændig klemt af på grund af tryk fra højre side. Herover viser jeg, hvordan det ser ud, når man har hjertestop. Hjertestop er jo sådan en af de, man kan sige, det fulminante chok, selvfølgelig livsfarligt, det siger sig selv, men det, der er interessant, det er, at et hjertestop er som regel forudgået. Et hjertestop er som regel forudgået af et eller andet, og det kan være for eksempel de her fem andre tilstande, som jeg viser her, men der kan også være andre tilstande. Så det er selvsagt vigtigt at vide, hvad det er, der går forud for sådan en hjertestop-tilstand her. Hvis I lægger mærke til, hvor forskellige de her ser ud indenfra, og i erindring om, at det ser fuldstændig ens ud udefra, de her patienter kan som sagt ikke skelnes udefra, ja, så kan det heller ikke overraske, at den behandling, man skal give de her patienter, er meget forskellig. Den her patient med svigtende venstre ventrikel vil vi typisk behandle med inotropi, såkaldt hjertestimulerende medicin. Den her patient skal typisk have væske, og patienten her og den patient her, ja, de skal have lagt et dræn. Man skal have tømt det her væske ud, som altså er problemet. Her har vi en tilstand, hvor vi skal have fjernet en blodprop, kan man sige. Det kan foregå kirurgisk, eller det kan foregå medikamentelt. Og herover skal vi selvfølgelig give hjertelungeredning. Men vi skal også interessere os for, om der er en af de her tilstande, som forudgår hjertestoppet, fordi de her tilstande, de kan nemlig behandles kausalt, så det er enormt vigtigt, at vi får styr på det. Og det gør man faktisk ikke i dag under hjertestopbehandling, som det er rekommenderet i vores guidelines. Her viser jeg de vigtigste årsager til kredsløbskollaps. Jeg vil bede jer kigge især på den nederste linje, nemlig kombinationen af de her ovennævnte. Vi har set dem her i de foregående slides, men kombinationen af ovennævnte er meget vigtig, fordi hos de allermest syge patienter, dem som er mest kollaberet kredsløbsmæssigt, ja, der er det ofte en kombination af flere ting. Det er det sådan et eksempel på en patient, som har flere ting, vi skal have styr på. Det er en patient, som er blevet opereret for aortaklapsygdom, altså en forsnævret hjerteklap, som er blevet udskiftet. I efterforløbet er patienten dårlig, har lavt blodtryk, og så sker der det, som der for det meste sker, at man får behandlet patienten forkert. Man får nemlig opsat inotropi eller hjertestimulerende medicin. Og det er faktisk ikke måden at angribe sådan en patient på. Det, man skal gøre, det er, at man skal ind til patienten. Man skal have evalueret patienten til bunds. Det vil sige, at man skal have kigget med de bedste metoder. Og det er for eksempel ultralyd for at sikre sig, hvad det præcis er, der er årsagen til kollapset eller årsagerne.
Og her ser vi hos den her patient, at der er mange ting, som man bør have styr på, inden man vælger sin behandling. For det første er der væske her i perikardiet eller i hjertestikken, som trykker på hjertet. Det her det er bag ved hjertet. Vi ser et hjerte, der er meget, meget tykt. Det er hjernemusklen her. Vi ser et hjerte, der er meget, meget tomt. Og det, at hjertet er tykt, det betyder, at vi har en helt bestemt problemstilling, nemlig at hjertet lider i det, der hedder diastolen, der hvor hjertet hviler. Sådanne patienter, de må ikke få hjertestimulerende medicin så vidt muligt, fordi det forværrer den tilstand i det, det giver hurtig hjerterytme, og derved bliver tilstanden faktisk værre. Så det, man skal gøre, det er det, der er vist hernede. Man skal tage patienten over på operationsgangen, så skal man tømme alt det sorte væske ud. Det skal tømmes ud, og så kan man reducere i den hjertestimulerende medicin. Man kan give noget væske i stedet for, og man kan eventuelt supplere med noget medicin, som reducerer hjertefrekvensen. Og på den måde har man så gjort den her patient det meget, meget bedre. Hvis vi går tilbage til den her slide, så kan vi faktisk se nu, at det, der var problemet hos den her patient, det var alt det med rødt. Altså, der er tale om fire forskellige problemstillinger, som vi skal have styr på, for at vi kan give den rigtige behandling. Men det, man gjorde i situationen, det var, at man kiggede kun på myokardiets dysfunktion, altså man kiggede på, om hjertets pumpefunktion var i orden. Og det kunne vi jo se, den fejlede ingenting, men det var altså her, man havde sat behandlingen ind med sin hjertestimulerende medicin, nemlig vores inotropi i form af dopamin. Så det er meget vigtigt, at vi får evalueret patienterne til bunds, så vi kan få styr på de her ting. Og som sagt, kombinationen af flere er som regel det, vi ser hos de allermest kritisk syge patienter. Så ekokardiografi er altså løsningen med andre ord. Og det er det, fordi man kan lave billeder af hjerte, perikardium, altså hjertesæk, og pleura, altså lungehinderne. Og vi kan kalde det statement number one. Ved hjælp af det, så får man unikke informationer om de fysiologiske determinanter og det, som vi kalder de patofysiologiske determinanter. Derfor har vi udviklet det, som vi kalder FATE, Focus Assess Transthoracic Echo. Det er så simpelt, at man rent faktisk kan putte det hele ned på sådan et lille kort her. I skal få lov at få et eksemplar alle sammen bagefter. Vi har delt 20.000 af disse kort ud over hele verden, og er, efter vi har fået at vide, en meget stor hjælp for folk, der vil begynde at lære fokuseret ekokardiografi. FATE, det er et supplement til den kliniske undersøgelse, hverken mere eller mindre, og det er meget vigtigt at notere sig, det er ikke en erstatning for en kardiologisk, diagnostisk, ekokardiografisk undersøgelse. Man skal bruge kardiologerne, som vi altid har brugt dem, og man skal kun tænke på, at vi skal bruge det som en supplement til den øvrige klinik. Man kan sige, at FATE det er Point of Care Ultrasound. Det kan læres af alle, det kan udføres på få sekunder, og det kan også udføres med lav IQ. Og det kommer af det engelske Image Quality, og jeg kan se nogle eksempler på, hvordan man har lav IQ her. Men selvom billederne er dårlige, så kan vi altså bruge det. Det er selvfølgelig ikke de samme krav, som en kardiolog han stiller. Han skal have meget bedre billeder, når han skal lave en fuld diagnostisk undersøgelse. Men i den daglige klinik med den kredsløbs påvirket patient, der er en halvdårlig billedkvalitet langt at foretrække frem for ingen billeder. Hvordan gør man så? Ja, man scanner gennem position 1-4 i den mest hensigtsmæssige sekvens. Det er sådan, at man jo ikke ved i den kritiske situation, hvordan patienten er lejet. Man ved ikke, hvordan scenariet ser ud. Så man må simpelthen forsøge at få det billede, man kan få gennem de her fire positioner. Position 1, 2 og 3, det er typisk hjertepositioner. Position 4, det er det, vi kalder pleura, altså lungehinderne, som er utrolig vigtig og meget, meget overset i den akutte og kritiske situation. Men altså, man går gennem 1-4, så hurtigt og så godt, som man kan, afhængig af situationen. Man kan stoppe når som helst, lige så snart man har fået sine vigtige informationer. Ja, så stopper man, spilder ikke tiden. Man kan gentage den, så ofte det er nødvendigt. Man kan gøre det mange, mange gange, i timen, hvis det er nødvendigt. Mens man scanner, så tolker man ekofundene. Det gør man simpelthen, nærmest simultan. Vi har lavet en fortolkningsguide til ekofundene. Det vi opfordrer folk til at gøre, det er, at man skal kigge efter oplagt patologi, bedøm størrelse af hjertekammer og hjertemuskel, bedøm kontraktiliteten,
Bedøm pløver på begge sider og sammenhold fundene med den øvrige klinik. Sammenhold fundene med den øvrige klinik. Det er meget, meget vigtigt. Det er det aller vigtigste, at man hele tiden husker den samlede klinik. De her fund kan ikke stå alene. Man skal have det ind i det, vi siger, en klinisk kontekst. Hvad kræves så for at fade? Ja, man skal kunne lave ultralydsbilleder. Det kan alle lære. Man skal kunne genkende normale forhold. Det kan alle også lære. Man skal kunne genkende den vigtigste patologi. Det kan alle også lære. Og så skal man indpasse fundene igen i den kliniske kontekst. Og det her, det er sådan set det svære ligger. Det kommer jeg lidt tilbage til. Det at lave ultralydsbilleder, ja, der kommer fade-kortet ind i billedet, fordi det kan man gå med i lommen, og så har man en hjælp til at få lavet sin standardsnit. Genkende normale forhold, det gør man ved at scanne normale. Og her ser I de vigtigste snit, som indgår i fade-protokollen. Her, det er subsifuide firkammerbillede, det er apikale firkammerbillede, det er parasternale længdesnit og det parasternale tværsnit, og så har vi så pløver hernede. Når det kommer til patologien, så bliver vi nødt til at støtte os til videoklip. Det er ikke realistisk, at alle, der vil lære den her teknik, at de kan få adgang til at scanne rigtige patienter. Så her må vi klare os med videoklips, og det er også rigeligt til at lære at genkende den vigtigste patologi. Når det kommer til indpasning af fundet i den kliniske kontekst, ja, så er der kun én ting at gøre, og det er at praktisere fade i dagligdagen så meget som muligt. Og det gør man simpelthen ved, hver eneste gang man har en patient, så tager man sit ultralydsmaskine ind til patienten og udfører scanning, diskuterer fundene med kolleger i egen afdeling og også i andre afdelinger. Så diskuterer fundene i egen afdeling, men også i andre afdelinger. Så lærer man det på den måde. Her ser vi nogle data fra vores originale arbejde i 2004. Vi lavede fade i 210 patienter, blandede intensive patienter, og vi fandt, at billedkvaliteten var af brugbar kvalitet i 97% af tilfældene. Og det er faktisk overraskende højt, fordi vi har altid lært fra lærebøgerne, at det ikke er muligt at scanne intensive patienter. Der er faktisk andre, der har vist, at man helt op til 99% af tilfældene. Der er faktisk andre, der har vist, at man i op til 99% af tilfældene har kunnet opnå billeder, som var af brugbar kvalitet til behandling af patienterne. Så fandt vi interessant, at i 38% der støttede fade de øvrige tilgængelige informationer, og i mere end 37% af tilfældene, der tilførte fade nye og vigtige informationer, og heraf i 25% der førte fade til afgørende informationer for behandlingen. Det vil sige, at i en fjerdedel af vores patienter, der ændrede vi vores behandling fuldstændig og totalt. Det vil sige, at vores arbejdshypotese var simpelthen forkert, og vi vendte fuldstændig op og ned på behandlingen, efter vi fik lavet vores ultralydsundersøgelse af patienten. Sammenlagt betyder det faktisk, at vi ændrede vores behandling i 60% af alle tilfældene. Så derfor så blev det indført på vores afdeling på Skejby Sygehus, at vi skulle udføre fade på alle patienter, som blev indlagt på vores intensive afdeling efter 1. januar 2007, som det første sted i verden, så vidt vi har kunnet få oplyst, at det er blevet en standard. Men det breder sig. Her har jeg kaldt det kopipræparater. I kan se, hvordan vi publicerede vores artikel i 2004, men allerede i 2002 fremlagde vi vores FATE-protokol i Dublin. Og det her det viser så, hvordan der er kommet, så at sige, protokoller til, som ligner til forveksling, kan jeg godt sige. Der er stort set ikke nogen forskel, bortset fra, at vi altid har pløver med, og jeg kan ikke understrege nok, hvor vigtigt det er, at vi har pløver med. Men det her, det understreger i hvert fald, at der er interesse for det her, og der er helt sikkert kommet mange flere, siden jeg lavede den her søgning. Fælles for de her protokoller er, at de ligger alle sammen i bunden af læringspyramiden. Her ser vi den typiske læringspyramide, tre niveauer, hvor level 3 er specialist-eko. Det er altså den, der kan det på det aller højeste niveau. Men hvis I lægger mærke til, så er den bredeste hernede i bunden pyramiden, og det indikerer, at det er hernede, vi har den store masse, der skal lære den fokuserede eko, altså som ligger under level 1, det er under akkrediteringsniveau. Og der er bred enighed om, og voksende enighed om rundt om i verden, at der er behov for sådan et niveau, og der er behov for, at de læger, der står ved de dårligste patienter, at de lærer at scanne på et,
lavt niveau. Vi kan kalde det level 0, level 0, eller vi kan kalde det introduktionsniveau. Det er sådan set ligegyldigt, hvad vi kalder det. Det essentielle er, at det her niveau bør være obligatorisk for læger, der tilser de aller dårligste patienter. Lokalisationen af patienten, ja, det skal selvfølgelig være sådan, at patienten kan få sin behandling, uanset hvor han befinder sig. Her er vi på et skadested, hvor der udføres akut ultralyd. Det kunne også være, at man var i en helikopter. Her scanner jeg en patient i Stavanger forrige sommer, og som I nok kan forestille, at det er fuldstændig umuligt at høre noget i sit stetoskop i en helikopter, så der kan man have gavn af ultralyden. Her undersøger jeg, om venstre lunge bevæger sig som udtryk for, at den her tube, som ligger ned i luftrøret på patienten og sikrer, at hun får luft under transporten, at den ligger korrekt. Man kunne også kigge efter andre ting. Vi har mange patienter, som skal fragtes hjem fra udlandet, feriegæster eller folk, der er på forretningsrejse, og de kommer hjem i ambulancefly, når de er syge nok, og som I kan se her, så er et ambulancefly en flyvende intensivafdeling i 40.000 fod. Så det er klart, at vi må kunne behandle og vi må kunne diagnostisere de vanskeligste tilstande, der hvor patienten befinder sig. Det bringer mig frem til hjertestop. Som sagt, i dag, når man udfører hjertestop, så indgår der ikke i algoritmen, at man skal interessere sig for, hvad årsagen er. Der indgår ikke ultralyd i algoritmen. Jeg synes, det er helt uacceptabelt, at man ikke i det mindste anbefaler, at man inddrager ultralyd i det omfang, det er muligt, således at man kan differentiere imellem de forskellige årsager til hjertestoppet, dem vi har set tidligere. Det er den eneste måde, man kan behandle kausalt på, det er ved at interessere sig for, hvad det egentlig er, der har ledt til hjertestoppet, som ser ud på den her måde. Vi har skrevet om det i Resuscitation, da de sidste guidelines i 2008 kom. Der kritiserede vi, at man ikke interesserede sig nok for, hvad der egentlig har udløst hjertestoppet, og vi anbefalede, at man skulle indføre en femte kæde i Chain of Survival, som består af fire kæder, og her skulle man have fate when convenient, altså man skal lave fokuseret ultralyd, når det passer ind i hjertestopbehandling i hele situationen. Man var ikke helt enig med os, men man gav os dog ikke uret, og jeg vil godt garantere for, at vi i guidelines fra 2010, og i hvert fald senest i 2012, der vil vi se en anbefaling af, at man laver ultralyd fokuseret ekokardiografi i hjertestopsituationen. Her er et eksempel på, hvordan man kan scanne i siddende stilling. Det er min egen mor, som havde en hjerteklapsygdom, som hun gik til kontrol for. Blev desværre ikke opereret i tide. På et tidspunkt der sidder hun så og ligner netop den patient, som jeg beskrev, den præchokerede patient i stolen. Min søster ringer til mig og siger, at hun tror, at mor hun er ved at glide bort. Og jeg henter mit ultralydsudstyr på Skejby sygehus og kører hjem og scanner hende altså i siddende stilling. Tager direkte kontakt til Skejby sygehus, kardiologisk afdeling og hjertekirurgisk afdeling og får hende overført til akut operation. Der er ikke noget, der ikke er så skidt, så det ikke er godt for noget, så det gav ideen til at begynde at lave FATE, altså fokusere transtorakal eko hos patienter i siddende stilling, og det ser ud til, at man kan få de nødvendige informationer, som jeg lige har talt om, dem kan vi altså få på under 30 sekunder i langt de fleste patienter. Så det er noget, som vi har tænkt os at køre videre med, og som vi forventer os meget af. Lad os prøve at kigge lidt på, hvordan det ser ud, når FATE'en fungerer et par cases. Det er en case, jeg har fået af en kollega i Randers. Patienten er en 78-årig hjertesyg mand, som befinder sig i eget hjem. Han er tiltagende bevidsthedssløret over nogle dage, og til sidst bliver han ukontaktbar. Og ved lægeambulancens ankomst, der kan de ikke længere få kontakt med ham. Og han har et lavt blodtryk, skråstreg umådeligt blodtryk. Så er problemet, hvad skal vi nu stille op med sådan en patient? Han har kendt hjerteanamnese, altså han har kendt hjertesygdom. Så man kunne jo frygte, at han var i hjertesvigt. Min kollega her havde et ultralydsapparat med og foretog så en scanning. Det er desværre ikke for den patient, de billeder jeg ser her, men det er, hvad han beskrev, for han fik ikke gemt billederne. Det er sådan, at man altid i den akutte situation glemmer at trykke på gemmeknappen. Men det var nogenlunde sådan her, som han beskrev det. Og det han gjorde, det var, at han brugte vores FATE-protokol her og lod det løbe gennem. Hovedet lynhurtigt. Er der noget oplagt patologi? Det er der ikke. Hjertekamrene, det er alt for småt det her. Hjertemusklen pumper fantastisk godt. Pløver, det ved jeg ikke, man kiggede på.
Men han sammenholdt de her ting med den kliniske kontekst og behandlede patienten allerede i ambulancen på vej ind til sygehuset. Altså fandt en velfungerende og fuldstændig tom venstre ventrikel, tomt hjerte, gav 2 liter tynde væsker i ambulancen, og patienten vågner op, og da han når sygehuset, er han fuldstændig vågen og kan fortælle, hvem han er og hvordan han har det. Og tilstanden var så ikke det her, som alle ville tro, nemlig hjertesvigt, så man kan sige, at faten her fuldstændig forklarede, hvad det var, der var problemet. Og jeg vil godt våge den påstand, at langt de fleste læger ville have troet, at det var et hjerte, som det her, vi stod med, men det var faktisk helt simpel hypovolemi, fordi patienten havde nemlig det, der hedder urosepsis, altså en infektion, går i flere dage derhjemme, får ikke drukket vand nok, og til sidst, da han blev så dehydreret, mangler så meget væske, så han bliver ukontaktbar og er i det, som vi kalder chok eller præ-chok tilstand. Formidling af det her, ja, der resterer en stor undervisningsopgave, og vi er allerede i gang med at lave mange kurser. Det her, der er meget stor efterspørgsel på at lære fokuseret ultralyd. Her er nogle billeder fra undervisningssituationer, vi netop har haft på Skype sygehus, og som I kan se, så er det ikke alle, det falder lige let, men det er det heller ikke nogen, der har sagt, det skal være, men jeg vil godt garantere for, at alle, som vil lære det her, de kan lære det. Og vi er i gang med at lave en hjemmeside, hvor vi vil lave e-learning, og forvente allerede her til næste år at have et produkt klar, som skulle gøre det meget nemmere at lave kurser i det, undervisningen kan foregå som e-learning. Og fremtiden i øvrigt, ja, vi har allerede set de første lommescannere, som I kan se her. De er beregnet til at gå med i lommen og kan lave ultralyd. Den sidste skud på stammen skulle blive tilgængelig her fra foråret, hvor man kan få ikke mindre end 2 prober og skulle lave billeder i fremragende kvalitet. For at slutte lidt af, ja, vi vil se meget mere ultralyd på intensive afdelinger, i akut modtag, ved traumemodtag, vi vil se det ved genoplivning, vi vil se det præhospitalt, præ-, per- og postoperativt. Vi vil sågar se det hos almen praktiserende læger, det vil jeg godt garantere for, at vi vil se det hos vagtlæger på længere sigt. Og vi taler ganske enkelt om en helt ny standard.